tell yourself, and you fear that you ain't all forever now. No, it ain't true, ain't true. Klik på E'et, hvis du vil se mere af vores junior. Og hvis du trykker her, så kommer du direkte på Team Overland. Nej, det gør du ikke, men du kommer ind på vores YouTube-kanal.